Hej Tyre! Så blev det september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig her for denne måned. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Ønsker du at få en læsning med budskaber kun til dig, så skal du trykke i send besked nede i hjørnet, og så finder vi ud af det med, at du får en privat læsning. Den her video, det er til sol, tyr, sol, måne og ascendant. Lad os se at komme i gang, fordi der er godt nok meget på tapetet. Jeg vil godt lige starte med at sige, at du har fået solen. Og den her, det er sådan, det er min nye kort, vice versa hedder de. Og solen kommer jo med glæde, harmoni, og når tingene virkelig lykkes, så har vi solen, der kommer ind i vores liv. Du har fået den natlige version af solen, som handler om at gå i noget soul searching, altså og ligesom at mærke efter, hvordan lægger du din kort bedst? Hvordan spiller du din kort bedst efter evne, så du få det her positive udspil, så du kan få det positive i dit liv. Du lægger en plan med din hest, din indre muse, din intuition, men du får i hvert fald mærket efter, hvad er rigtigt for dig. Og vi har også den dejlige kvinde her, som også sidder og er meget reflektiv og tænker over livet og hvordan ligger vi den bedste strategi, så jeg kan få glæden frem i mit liv. Så det er altså noget, der fylder meget i din tilværelse på nuværende tidspunkt. Det er hvordan skal jeg håndtere mit liv, så jeg kan få det optimale ud af det. Jeg vil også sige, at til dig, der er tyr derude, som har en spirituel side, der er din intuition særlig stærk, og din forbindelse til universet er særlig stærk. Vi har kvinden, som sidder, og du kan næsten se, hun har sådan en lille smil i mundvigen, så hun er altså ved at lægge en god plan. Hun har altså også hendes forsvar, hendes måder at beskytte sig, hendes skjold. Lige ned omkring benene og lige klar til at tage op, hvis det er sådan, hun har brug for at beskytte sig. Så du er altså stadigvæk i en periode, hvor du er lidt sårbar og passer på dig selv, men på ingen måder, så det er sygeligt. Så det er rigtig godt. Så har du 8 stave, som bringer fremgang med sig. Ofte når vi har 8 stave, så handler det om en besked, der vil komme, en uventet besked. Det kan være på telefonen, det kan være i positiv grad, det kan være på SMS, på Messenger, det kan, jamen, you name it, det kan sågar være en mail eller et postkort, der kommer, men det kommer altså med en forudsigelighed. Vi har hesten igen, og som sagt, så på solkortet, der ligger du altså en plan sammen med hesten, så det er altså noget, du har ønsket. Det er en besked, du har ønsket at få, som pludselig slår ned, for vi har lynet i baggrunden. Så det er altså noget, der kommer sådan her. Det sker lidt uventet, men det er en dejlig overraskelse. Og jeg har altså også lyst til at sige,
Til dig, der er tyr derude, som er single, måske du har mødt en ny, fordi vi har altså The Lovers og de elskende kærlighedskortet. Så jeg har lyst til at sige, at med alt den her happiness og alt den her glæde, at der er kærlighed over feltet, fordi vi har altså også prinsen på den hvide hest, bærernes knægt som dit bundkort, også selvom at du sidder og skulle være mand derude på den anden side, så det her det er en generel læsning, så det kan lige så godt være kvinden på den hvide hest, prinsessen på den hvide hest. Men det korte er det lange, det er, hvis vi lige starter med de elskende her, der har vi sort versus hvid. Manden er sort, og kvinden er sort i ansigtet og har hvid krop osv. Så hele det her samspil af yin og yang, det her med at møde sin sjælepartner, det her med at møde en person, som kaster lys over nogle sider, man ikke selv var klar over. Vi har skytsenglen, som holder hænderne op over de elskende. Så måske du endelig er blevet forenet med nogle svære sider inde i dig selv. Måske du har haft en kamp med dig selv. Det kan være, at du har kæmpet med et misbrug, og nu har du forlidt dig med at gå i behandling. Derfor har vi træet herovre i baggrunden, som brænder, fordi at det skaber konflikt, men du ved, at den her konflikt, den skal altså være der, for at du kan blomstre på ny. Der er mange aspekter af det her kort. Det kan også være, at du endelig har mødt en veninde, en kammerat, en sjælepartner, hvor I bare virkelig forstår hinanden. Altså det der med sol og måne. Altså jeg tænker en tanke, og du siger den. Men det er et dybt, dybt sjæligt kort, når vi har The Lovers. Og jeg kan ikke lade være med at sige, når vi har de otte stave, som kommer med en venlig besked, og du har solkortet, som er lykke og kærlighed og glæde ind i dit liv, og du ligger den her plan med din hest, og vi har hesten, der kommer ind for højre med den her positive besked, og lynet, der slår ned. Jeg kan ikke lade være med at sige, at det må være forelskelse. Men det kan også være noget andet positivt i dit liv. Men vi har altså prinsen på den hvide hest, prinsessen på den hvide hest, om du ved, som kommer og tilbyder sin kop, sin bæger. Er du klar til at tage imod den her partner? Er du klar til at tage imod det, som han har at tilbyde? Han har en rustning på, så han er altså, eller hun er, bange for, at det nok ikke altid, at det nok ikke nødvendigvis vil blive modtaget, den her kærlighedserklæring. Så ved, at der er altså en derude, der har øjnene på dig, som har set sin kærlighed til dig, og som er klar til at gå igennem ild og vand for dig. Men er du klar til at tage imod? Er du klar til at åbne dit hjerte? Det er i hvert fald, det er i hvert fald nogle af de ting, som du funderer over i september måned. Det næste kort, du har fået, det er uglen. Og uglen handler om at følge din intuition og gå efter det, som er den retning, som dit hjerte vil have dig hen. Så mærk efter. Mærk efter, hvis du har lyst til at gå all in på den her kærlighed, så gør det. Og ellers så få sagt fra. Men få det gjort,
få det gjort det lidt mildt, fordi vedkommende er altså virkelig sårbar. Prøv lige at se den rustning, som han bærer. Han kan dårligt nok kigge ud af øjnene, så det kan jo godt være, at den her kærlighedserklæring, den her besked, det her budskab, at det kommer ud sådan lidt forkvablet. Fordi vedkommende har bare brug for at komme af med budskabet. Jeg håber, det giver mening for jer alle sammen. Det næste kort, du har fået, det er ærkeenglen Raphael, formidler af healing af krop, sind og ånd. Så Raphael kommer altså og giver dig en healing her i september måned. Og hjælper dig rent kropsligt med at føle dig lidt lettere, så det er nemmere at komme igennem tilværelsen, og det er nemmere at se tingene klart. Så har du fået mirakelenglen. Åbn dit hjerte og forvent et mirakel. Amen, altså. Man skulle være tyr, jeg siger det bare. Hun svæver på skyerne, den her kvinde. Og hun har sit barn ved sin side heroppe, og hun har de her smukke, smukke vinger. Så spred dine vinger og tag imod det mirakel, som kommer til dig. Måske i virkeligheden er den her kærlighedserklæringen til dig selv om at elske dig selv, men... Apropos det her med, vi har alle sammen en mørk side, og vi har alle sammen en lys side, og få de her sider til at smelte sammen, så man kan bruge alt det, man har i sin rygsæk på en konstruktiv måde. Det kan også være det, at kortet symboliserer. Men der kommer altså til at ske action. Tingene kommer til at gå stærkt her i september måned. Der kommer til at være fart over feltet. Og det vigtigste er, at du husker at have det sjovt i processen, fordi ellers bliver det en frygtelig lang måned. Så på med ja-hatten og på med smilet. Og så har du fået gentleness. Det er der jo et flere af jer, der har fået det her kort. Og gentleness handler altså om at være gentle, altså blid ved dig selv og din sjæl. Så mærk efter. Hvordan har du det egentlig i dag? Har du brug for at tage en morfar? Har du brug for at gå en lang tur med musik i ørerne? Eller har du brug for at tage en tur til stranden? Whatever. Men vær lidt blid ved dig selv og gør det, som du kan mærke, at dit hjerte trænger til. Og så få sagt højt, særligt hvis det handler om længselen til et andet menneske, så sig det højt. Erklær din kærlighed, eller fortæl dem, hvad du føler. Det sidste kort, jeg har til dig, kære tyr, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i september måned. Og du har fået en røgkvarts. Fjern negativitet. Giv slip på indre og ydre negativitet. Ja, kære tyr, det var, hvad jeg havde til dig i denne her omgang. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer mine opslag. Det betyder alverden for mig. I august måned, der har jeg haft 17.500, der har været inde og kigge på min side. Altså, det er enormt overvældende. Jeg har kun haft den her Facebook-side i 10 måneder, så... tusind tak for dig, fordi uden dig, så var det her slet ikke muligt. Smid en besked, hvis du har brug for en læsning, og ellers så ses vi i oktober måned til endnu en læsning. Kan du have det dejligt? Hej hej!